Jeg vil faktisk gerne lige quote dig, øh, fordi at inden du kom i dag, der har jeg set en personlig video, du har lagt ud. Øh, det er i hvert fald en meget åben video, hvor du er meget autentisk, synes mm. jeg, og hvor du ligesom virkelig åbner op, altså øh, også for dine følelser og sådan noget. Det skal jeg alligevel meget til. Men, men lige præcis den video, der siger du, at 2023 har været det værste år nogensinde. Ja. Øh, altså, hvad, hvad tror du, det skyldes? Øh, jamen altså, som jeg også, jeg tror, jeg har kommenteret lidt på det efterfuldt, men... men når jeg siger mit værste år, så øh, er det jo ikke rent karrieremæssigt. Mm. Fordi der har der været fart på, at alle, der har siddet og set den video, har næsten været snilt forskrækket. Fordi de har jo bare tænkt, at jeg har fart på, at jeg har gjort det, jeg synes, det var sjovt. Og ved du, det ligner hans liv, det spiller. Øh, men når det så kommer til det mentale, så har jeg bare været helt nede og skrab bunden jo. Øh, så jeg har jo basically bare sådan, ja, tvunget mig selv ud i alle de ting der. Øh, sådan, ikke fordi det, jeg skal fortælle ud, som om jeg har vågnet op hver dag har haft det forfærdeligt, men altså... Mm det er også det, er også det der med, at når man oplever noget, der er rigtig fedt, og du så kommer hjem, og du så bare, altså, det er helt normalt hverdag, så, så falder energiniveauet og dopaminen og alting, du ved, det, det, det ligger bare helt ned. Så jeg tror, jeg har haft så mange øh, udsvingninger i år, ja. fordi jeg har lavet så mange fede ting, men jeg har også skulle hjem igen, og så øh, passe en, en kæreste og vaske noget tøj og alt muligt andet. Øh, så jeg tror, at alle de der humørsvingninger lidt har gjort, at man ligesom har kørt meget op og ned. Og så derfor er det også, at 2023 karrieremæssigt har det været en af de bedste år. Mm. Jeg har spillet 40 DJ-jobs Kontra sidste år Der er jeg aldrig DJ'et overhovedet øh, Jeg har streamet en masse Jeg har lavet YouTube-videoer Jeg har øh, mødt mange mennesker Jeg har øh, mødt nye mennesker øh, så, så alle de ting der I forhold til karriere Og personlighedsmæssigt mm. Der er det gået fint Men i forhold til Hvad er mit mentale har haft det, Så har det været helt på et skråplæn og, ja. det, og det er lidt det folk de glemmer De to ting hænger ikke nødvendigvis sammen mm. At selvom det går godt i livet Så kan du stadig have det mega, mega dårligt Hvis du ikke lige sørger for lige At passe på passe på dig selv må... Pas på det indre. Hvordan, hvordan, definerer man, hvordan det går godt i livet? Fordi går det godt i livet, bare fordi du tjener mange penge, eller har meget succes? Altså, hvad er definitionen af, at det går godt i livet? Jeg tænker, at de fleste mennesker, de, de kan jo ikke se tilbage på 2023, som værende et godt år, selvom de ikke måske har, har tjent boksen, eller de er ved at rejse, eller alt andet andet. hvis de har haft det mentalt godt, og de føler, at de har sluttet året godt af, mm. så har de da haft det ret godt. Ja. Så alle de der materielle ting, og alle mulige andre ting, og ting, man kan opnå, sådan noget der, jamen, hvis du slutter året af med at tænke sådan, det er jo ikke, det er jo ikke fordi jeg har sådan har udrettet mega meget, men jeg er da kommet igennem det, og jeg er, sådan, jeg er glad nu. Ja. Det vil jeg mere definere som succes, fordi det er jo ikke... Jeg har ikke fortrudt alle de ting, jeg har gået igennem, fordi øh, det har været et, et lærerigt år, mm. så det er også det, jeg tager med, øh, i, i forhold til, at jeg har haft det så dårligt. Så det, det, det er jo nogle ting, jeg ligesom har lært, at, at nogle ting skal ikke gentage sig, øh, mm. og jeg skal gøre tingene på en anden måde. Så jeg har lært meget om mig selv, nu har jeg også øh, her for nylig fået... Øh, jeg skal starte til udredning på ADHD her, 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 her i starten af året, okay. 2024. Øh, så jeg må have haft ADHD. Det har jeg ikke vidst. Mm -hmm. Så det har nok også været sådan en, en, en faktor i forhold til, at, at der er noget, der sådan har, har, har drillet på øverste etage junior, sådan rigtig har, har lagt mærke til det. Hvordan, hvordan fandt du ud af, at du, du muligvis havde ADHD? Jeg havde noget, der lignede et. Og normalt har jeg aldrig haft noget, der ligner angstanfald eller sådan noget der. Og jeg, jeg, jeg ved jo heller ikke... Du ved det ikke, før du har prøvet det, sådan, hvad, hvad, det egentlig sådan er. Men, men jeg tror, det var for sådan noget seks måneder siden omkring sommerperioden, der fik jeg sådan et... Altså, det var som om min krop, den gik i alarmberedskaber, det lukkede ned, og jeg lå mig ind i sengen, og jeg lå sådan helt stivnet og krampet i sådan noget to-tre timer, hvor jeg ikke kunne snakke med nogen. Min, min, min dame og kæreste kom komme i kontakt med mig, min mor kom i kontakt med mig. Jeg var bare helt låst ned, og jeg var klar til at droppe YouTube, livestreaming, alt musik, Ja. Alt, altså, jeg, jeg skulle bare fucking øh, væk fra, fra, alt, fra, alt, fra alt, hvad der kunne stresse mig. Øh, og så kunne man nok sådan tænke, det er nok nogle symptomer på stress. Mm. Men selvom jeg, jeg laver mange ting, så er det ikke, fordi jeg sådan, har travlt, hvis du kan følge mig. Øh, fordi jeg bestemmer også lidt selv tempoet. Jeg skal jo ikke streame syv gange om ugen. Mm. Kan jeg kan streame én gang. Men hvis jeg ikke streamer mere end én gang, så falder det ligesom. Så jeg har jo ikke som sådan ikke mange stressfaktorer ud over øh, spillejobs, og så det med radio for eksempel. Fordi der skal jeg ligesom møde op, og der skal jeg stå Klart. til ansigt over for nogle mennesker. Der har jeg en aftale, men jeg har jo ikke siddet min kalender fyldt med aftaler, så det, det, var, det var ikke stress. Så tænkte jeg, det var noget depression eller en art. Øh, men jeg er også sådan lidt, hvad fanden har jeg været deprimeret over dig? Det går jo så godt med alle mulige ting. Og så fik jeg sådan en idé om, at det måske kunne være noget ADHD, fordi jeg, at så snakkede jeg med min, øh, nogle af vores fælleskammerater om det. Mm. Fordi jeg, jeg finder lige pludselig ud af, at der er mange af mine venner, der også har noget ADD eller ADHD. Og mange af de ting, som de selv bøvler med, har jeg også øh, sådan gået og tænkt over de sidste lange stykke tid. Så gik jeg til lægen, og nu er det først faktisk her for nylig, at jeg lige fik kontakt til nogle psykologer og psykiater, og så øh, er der i hvert fald en 99% øh, teori om, at, at det er det, jeg har. Okay. Så, øh, Hvad er det men, for nogle ting, du bøvler med? Øh, det er jo sådan noget. Øh, en, en, en meget. Øh, et meget spektrum af, af, af fokus. Enten så er der noget, der tager 10 minutter, og som jeg ikke kan. Altså, det kan udlægge hele min dag, hvis jeg skal til at gå i gang med det. Eller sådan noget, der tager 10 timer, hvor jeg bare kan være fokuseret fuldstændig 100% på det, og så ikke tænke på andet end det, og hele omverdenen er fuldstændig pisse ligegyldig, men det er bare det, jeg laver 10 timer i streg. Ja. Og det er jo sådan lidt... Det burde være rimelig overskueligt at lave noget på 10 minutter, men man skal lidt se det som om, at den opgave på 10 minutter for mig, den var jo ikke sygt lang tid. Øh, så hvis man sådan prøver at forestille sig sådan en lang tidslinje engang, øh, og hvert hver begivenhed, det er en mur. Mm. Øh, jo, jo længere tid... Begivenhed varer jo længere af muren, men at skulle hoppe over muren, det der tager 10 minutter, det er en meget, meget smal mur, men den er pissehøj, den er så 3-4 meter høj, og den skal du hoppe over, og du skal enten hoppe over eller kravle over, du kan ikke rigtig lige finde ud af, hvordan fanden du kommer i gang med at skulle overvinde den mur her, hmm. men de ting, der varer 10 timer, det er måske en, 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 en halv meter høj mur, som du bare lige hopper op på, og så går du bare hele vejen. Når du siger 10 timer, er det så sådan noget, som at gå i gang med at for eksempel streame 10 timer, det er mere overkommeligt? End... Det kan være streaming, det kan være en, en YouTube-video, det kan være en, en, sketch, det kan være noget, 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 musik, det kan være noget forberedelse til et eller andet. Det kan være, nu skal jeg for eksempel på et fotoshoot her i morgen til København, du ved, det er jo også bare sådan, det kan jeg bare låse mig selv ind på i 10 timer, uden problemer. Men ja. noget så simpelt som at optage for en TikTok til, til en kampagne for nogle firma nogle gange, det kan være sådan helt jeg skal også lige, altså du ved, jeg får det bare udskudt og udskudt og udskudt, hmm. selvom det er sådan en 10 minutters ting. Og når jeg for, først har overstået det, så kan jeg komme over til alt det, som jeg rent faktisk synes er mega sjovt, at jeg skal i gang med og så videre. Klart. Øhm. jeg kan genkende lidt selv, altså de ting, du siger. Øh, jamen det er det især, fordi vi laver det samme jo. jo. Så, men, og det er jo ikke, fordi jeg ikke har lyst til at lave den TikTok, men det er fordi, at øh, når man har sådan nogle ja øh, virksomhedsaftaler, det ved du også selv, så, øh, så er det, man ligesom aftaler, især når de langsigtede, der skal være det her x antal indhold hver, hver måned. Og jeg gad jo godt at lave noget mega kreativt og noget mega stort og sådan noget der, fordi så synes jeg, det er mega sjovt. Så kan jeg sagtens bruge 5 timer på at lave den der TikTok frem for kun 10 minutter. Men, men nogle gange, så er det bare noget så simpelt som at sige, hey, brug min rabatkode eller tjek det her tilbud ud, og så bare lægge det op. Ja. Hvor jeg sådan, jeg tror, at, at det demotiverer mig lidt, at jeg skal bruge min hjerne så lidt. Ja. På en eller anden måde, du ved, sådan at, at man, at man, man slet ikke er stimuleret nok. Mm. Øhm, så jeg tror måske godt, det kan være det. Øh, men, det skal også det, at det er, at det er forudsigeligt. altså outcome, der fuldstændig du ved sådan, altså, jeg ved bare, hvad jeg kan regne med, og det er jo også, så er der også noget med, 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 med at, være meget spontan, det er jo også en af de ting, der er med ADHD, det er, at øh, I kan jo både være en god og en dårlig ting, jeg vil sige, i mit mm. tilfælde med det, jeg laver, så er det jo en god ting, men altså, hvis man sådan skal have et, et normalt, øh, velfungerende liv med, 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 kone og børn, eller du skal have øh, et normalt arbejde, hvor du møder ind fra det her til det her, og så videre, mm. og du ved, hvad du skal i løbet af hele dagen, så kan det godt være en dårlig ting, fordi så er din, din livsrammer jo ikke efter, at der skal være noget spontant. Øh, hvor, hvor jeg sætter lidt min egen livsrammer Og der har jeg sat dem rimelig meget sådan lidt ja. Hvis jeg nu lige vil tage til Kroatien i morgen og tage på en syvdags bytur Så kan jeg jo egentlig godt det Er det klogt? Nej, men du ved sådan At man har sådan mm. rimelig fri rammer Det er også noget med at, at planlægge en ferie Jeg hader at planlægge mere <laughs> end to uger frem ja. Jeg kan huske mig og min ekskæreste Vi var, vi var i, i, i England sidste år Og så øh, Jamen der skulle vi planlægge den og sådan noget der Fordi vi skulle lige bestille en måned fremad Og jeg var sådan lidt kan vi ikke bare bestille det en uge før eller sådan noget der? Men det passer jo ikke ind i hendes kalender. Mm. Og det passer jo sådan set også fint nok ind i min, at jeg ligesom planlægger, men det, det var jeg bare slet ikke vant til. Og det er jeg stadig ikke, så det er noget, jeg er halske skal lære. Men så alligevel, jeg har også en mulighed og job nu, hvor jeg er ung, og jeg har frihed og alt det der andet, så kan man også godt køre det lidt spontant. Men sådan langsigtet er det jo ikke sådan mega, en, en mega god ting. Og især jo ældre du bliver. Jeg vil sige mit tilfælde lige nu, hvor jeg, øh, hvor jeg laver det, jeg laver så kan det egentlig være fint nok at være så spontan, men det er jo ikke en langsigtet ting. Nej. Så det er jo noget, jeg er nødt til lige at finde ud af nu, hvordan jeg lige jonglerer med det, og hvordan jeg håndterer det her med at have ADHD. Nu, frem for når jeg bliver ældre, fordi ellers så kommer det til, lidt til at bide ind i røven senere. Altså, jeg kan genkende mange af de ting, du siger. Altså, især det med planlægning og med ferier. Altså, jeg har lige bestilt en rejse, så mens det her det er optaget, mm. og det kommer ud, øh, så er jeg øh, i Asien øh, på Bali, øh, har jeg lige bestilt en rejse med. Men det kunne jeg heller ikke. Altså, øh, få ind i mit hoved og få til at passe, og ej, jeg skulle huske at lave podcast, og ja, ja. alle de her ting. Og så udskyder det også, fordi jeg, jeg kan heller ikke lide at planlægge så meget ud i fremtiden. Øh, så det er også et problem, jeg har. Jamen, det er det. Altså, øh, det der med at planlægge, det er jo en af tingene ved det, og så hvad finder jeg der så ellers? Så er det jo også noget med... Det er der så mange, der gør, tror jeg. Mm. Men, men en af symptomerne er jo også lidt, at, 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 at du, du skal altid lave et eller andet. For eksempel, hvis du spiser. Du skal altid se en video. Eller du skal, du skal sidde og læse et eller andet. Eller et eller andet, du ved sådan, at din hjerne er nødt til at distrahere dig, mens du gør et eller andet. Klart. Øh, mm. Hvad finder med? Jo, så er der også noget med motivation. Du skal, altså, man, man skal have en gulderåd. Altid. Da jeg var barn, så... Øh, jeg, jeg, hvornår er det, man plejer at lære at læse? Er det ikke sådan noget anden tredje klasse eller sådan noget? jeg. Jo, ja. Jeg begyndte først at kunne lære at læse i 5. klasse. Og det var sygt sent, så jeg gik til sådan noget efter skole, hvor jeg skulle sidde en time ekstra og få sådan noget specialundervisning og sådan noget. Så er det at min mor og far melder til mig, jamen hvis du lærer at læse, så får du en Playstation 3. Gik der to uger. Kunne jeg læse, altså jeg sad lige og ja. læste Harry Potter-bøger, du ved, på fuld skrue, og der var ikke noget, der kunne stoppe mig. Mm. Altså, så det er sådan lidt, det er jo at du går fra at slet ikke kunne finde ud af det, til du lige pludselig er 10 skridt foran alle andre i din klasse. Så det, er det er en af symptomerne, det der eller, jamen, det, eller det, er sådan noget med, at du, du skal have en det var også for eksempel, jeg var også meget, meget overvægtig, da jeg var barn. Jeg tror, jeg var sådan noget 55-60 kilo, da jeg var sådan noget... Nej, nok ikke så meget. Men du ved, jeg var sådan noget 140 51, 50, og så har jeg vejede sådan noget 55-60 kilo. Mm. Det er meget i den, den, den størrelse af alder og så videre. Så jeg var meget overvægtig. Så startede jeg til noget, der hedder vanebryderne her i Aalborg, som er sådan noget, ja, sådan bryd med vanerne, bryder med de dårlige vaner og sådan noget. Det var en masse andre overvægtige børn sammen med mig. Og så... Øh Jamen, så fortalte mine forældre mig, hvis, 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 hvis det var, at jeg for hvert kilo, jeg tabte mig, der fik jeg 500 kroner. Hey. Gik der 10 uger, så jeg tabte 10 kilo. Det er sådan, jeg har været ja, ja. to år, du ved. Så det er bare det der med, at, at der skal være en eller anden øh, ved at gøre det. Så mm. kan man lige pludselig finde sygt meget motivation. Øh, og jeg tror lidt, det er det samme, jeg oplever også med mit arbejde nogle gange. At, at i og med, at jeg skal lave et eller andet, som er sådan meget sådan, ja, jamen, jeg kan jo godt, men sådan, hvad får jeg ud af det? Så, så er der nødt til at være en eller anden øh, og det behøver ikke at være noget, noget, noget vildt-agtigt. Det skal bare være et eller andet som en anden person siger til mig. Gør det lige på den måde her. Ja. Og det virker også sådan, på en eller anden måde lidt sådan på en eller anden måde lidt barnligt at man ikke sådan kan sige det til sig selv, men det er bare sådan det er derfor jeg skal så omgives, og derfor noget nu at jeg, jeg, jeg skal omgås med mennesker som kan stikke mig den gulerod der, ikke fordi de behøver at bruge mere meget tid på det eller de behøver at give noget fra dem selv af eller noget der skal være pengeværd eller sådan noget der. Så jeg hmm. skal bare have nogen til at sætte mig i gang, Fordi hvis jeg så bliver sat i gang, så kører jeg 200 km i timen, hvor alle andre kan kører 150. 100 eller et eller andet. Mm. Altså, så, så kører jeg bare meget hurtigere end alle andre, hvis jeg bare lige får den lille guldrude. Så jeg skal bare lige have nogen til lige at skifte gearne for mig, har jeg lidt sådan sagt til mig selv, og ligesom ja. sat, uh, sat billedsprog på det. At noget noget mentalt støtte andre... også, ikke? Hvad for noget? Noget, noget mentalt støtte. Ja, men er det nogen lige sådan skubber mig i den rigtige retning, fordi ja. det der med, at, at jeg, jeg er oppe i fart, og jeg kører egentlig selv, men jeg har ikke lige, enten har jeg ikke lært endnu, hvordan jeg selv skifter gear, mm. eller så er det, fordi jeg har så meget fokus på vejen, at hvis jeg begynder at skifte gear, så mister jeg fokus, og så kan det begynde at gå galt og sådan noget. Det er lidt særligt, men jeg tror, man sådan skal se det, hvis man ligesom, øh, skal prøve at forestille sig det selv. Mm. At man har ligesom, fordi hvis du kører 200, du har sikkert kørt noget på autobahn med 200 i timing Jo. Æh, du, kan, du, du kan ikke gøre noget, at kigge lige ud. Mm. Du orienterer dig ikke til sidespejlen, du tager ikke at kigge til siden, for lige pludselig har du kørt 200 meter ved bare et blink, så du er nødt til at holde øjnene på vejen. Nødt til at tage ja. Det er jo det. Øhm, så er der nogle andre, de kan kigge om dine omgivelser og fortælle dig, okay, nu kører vi lige et mm. vi gear ned, eller nu kører vi lige gear op. Øhm, det tror jeg, det er det, jeg har brug for. Det er i noget af det, det, er det jeg har brug for. Altså, mange af de ting, du siger, kan jeg selv også genkende mm. fra min barn. Om det er lidt sjovt, du sidder og nævner alle de ting, der er, fordi jeg har det på samme måde med rigtig mange ting. Øhm, men jeg har også, altså nu, jeg har snakket med flere, der har ADHD, og folk er, er vidt forskellige inden for, deres det, er det her spektrum. spektrum. Altså, du kan ikke bare for? sige, det er den her kasse. Nej. Men det jeg også er kommet frem til det er, at ADHD kan være en kæmpe ulempe, men det kan da også være en kæmpe styrke. Altså det kan være en superkraft, hvis altså, man bruger det rigtigt. Altså jeg tror grunden til at jeg først er fundet ud af det nu, det er jo fordi jeg har brugt det som en superkraft i så mange år. Men, men når jeg lige pludselig begynder at stille stille en masse parametre op, hvor, hvor jeg skal øh, eller, eller jeg begynder at gøre en masse ting, hvor det er mm. eller sætter man i nogle situationer, hvor det er, det kræver, at jeg skal fungere ligesom alle andre, så begynder ulemperne ligesom at, at, at vise sig. Fordi jeg har jo bare kørt fuld fart på med at øh, lave YouTube og livestreaming og Jeg har gjort det meget for mig selv, og hvis jeg ikke har gjort det for mig selv, så har jeg bare hængt ud med nogen, venner, jeg har gjort det. Øh, når der lige pludselig kommer kæreste ind, og der kommer øh, lejligheder, der kommer voksenliv og sådan noget der, ja. hvor man sådan skal agere ligesom alle mulige andre, så begynder jeg ligesom at, at vise sig øh, fra sin dårlige side af. Øh, fordi altså, min, øh, nogle af mine gode kammerater, de kalder mig jo Duracell-batteri. Ja. Som jeg tænker er en god ting, fordi så er du bare fart på dig med, mm. meget energi. Øh, men så er der også nogle andre ting, hvor jeg lige sådan, jeg skal lige sætte farten ned, og det har jeg ikke lige været så god til. Hmm. Øhm, det har vi også snakket lidt om privat, hvor jeg også har prøvet at, at lige give dig nogle råd og tips med, nej, at jeg altså siger, at du har ikke lyttet, men det er jo fordi, jeg har altså, jeg ikke fattet, at jeg skulle skifte gear jo. Nej. Altså, jeg har bare troet, at man bare kører med automatgear, det kører bare. Men nej, nej, man skulle skulle lige sætte sig ned og lige skifte gear en gang imellem. Ja. Ellers så, øh, især i nogle enkelte situationer, man kan sige, hvis du kun kommer til arbejde, så er det lige meget med gearne. Hmm. Så kører man bare automatgear hele vejen. Men, når du så lige skal give ned, fordi du skal ned ind i privatlivet en gang, nu, nu har du slukket stream, nu har du mm. slukket videoen, nu skal du lige ind og være privat med dine venner eller sådan noget der, så skal du altså kunne skifte gear, og det har jeg fandme ikke været særlig god til. Mm. Det er jo også en kunst i sig selv, ikke? Øh, det, er i hvert fald, øh, det er i hvert fald svært, når man ikke har vidst, at man skulle lige pludselig gå for at køre med automatgear til at køre med manuel gear. Du ikke lige, der er ikke nogen, der fortæller dig noget, eller du, er sådan, du, mm. du, kan heller ikke selv se det. Nej. Så er det, så er det i hvert fald lidt mærkeligt at skulle sidde og ja, skifte gear.